det må satme give noget penge. Er du ved at gå tør på kontanter? Ja. Nej, eller Jeg har aldrig holdt i min hånd før. Grønne penge. Ikke? Ikke? Sgu da sagt. Yes. Kom så, Søren! Excellent. Way! Hoppa! Woo! Okay, vi siger bare, det var Emma. Det var Emma Dahl. Ja, det var hende, der startede. Det var stumt. Det var altså også bare fordi hun så der ikke. Nej, det ved jeg godt. Det er det, der er problemet. Nu var de Tom, Ja, hvorfor skal hun gøre det? det er fordi, så skal I se, hvor der ender han. Great! Thank you, thank you. Ja, det tror jeg måske også. Det er på der en eller anden, der vil være. Det er derfor, jeg har forbinder i rygsækken. Og det er derfor, jeg kravler her, fordi så skal jeg ned. Ikke? Det er nemlig godt. Oh no, another snowboarder.